alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, som vi også har filmet en video i, der skal Chris prøve at spise sådan nogle her, og så starter jeg med den der, og så kommer den er så ikke, I don't know. Nej, så kommer så rød, sort, guld, sølv. Yep. Ja, og så har vi noget mælk. Jeg er dygtig til at spille. Og ja, det var bare lige den her seje intro. Ja, vi ved ikke helt, om vi kommer til at lave det udenfor, eller indenfor. Jeg skal nok lige tørre det op. For lækker til Paradise. Lækker til love. No. Ja, jeg ved sådan ikke. Nu gør man en challenge, så vi se. Fordi Chris er nemlig mere hardcore, end jeg er. Ja, han begynder bare at tude. Ja. Jeg kan kun klare den første. Det tror jeg ikke engang, jeg er klar. Ej, det mener du ikke. Ej, det er ikke særlig stærk. Skal jeg prøve? Ja, helt ærligt, du har mælk. Du har mælk, der står lige her. De er ikke særlig stærke. Jeg mener, at if you lover, de er ikke særlig stærke. Jeg tror, I godt ved, hvordan de ser ud. De er ens alle sammen. Og jeg bliver ved med at kigge ind i den der, fordi jeg kan se mig selv. Men jeg skal kigge ind i den der. Ja. I der. Nå, men jeg starter bare. Ja, Jeg har mælk. Det skal nok ikke bruge. Den er ikke så meget. Det er lidt, det her. Ja, det er lidt. Og det er ikke sådan noget, du dør af. Vel? Ligesom den der. Husk, der er nogen, der elsker dig. Den siger til dig, at du ikke skal begå selvmord. Og den her Orkan in face milk. Den er ikke stærk. Den er stærk. Det er lejrebål i din hals. Og han skal have mælk på den først. Ja, det var bare lidt. Ikke også? Ja, easy. Ja, så siger han easy. Ja, så glæder han sig for næste. Fuck, der skal mere mælk. Nå, han skal have mere mælk. Så kan vi begynde at åbne den her. Hvem er produkt? Ej, ja. Er den åben? Ja, jeg har smagt den. Hvad var det for en, din mor hun døde på? Min mor har fucking tur til den her. Min bedstemor. Hun har taget den, og så da hun havde haft den inde i munden i 3 sekunder, så spurgte hun Ofte den. meget smag, fordi styrken nu skubber lidt. Jeg tror ikke, I kan se det, fordi vi vender det omvendt kamera. Hvad er I gode til det som fint? Altså, den ser anderledes ud på en måde. Den har sådan en mærkelig ting. Okay, jeg tager den. Du ligner en, der ikke synes, den er stærk. Ja, det kommer efter. Ja, tag noget mælk. Jeg kan godt gå ud og hente noget mere, når du har drukket. Og nu siger den brænder i en time. En halv time. Det går ind i en halv time. Ej, den er stærk. Ja, det gør det i hvert fald for min mor. Men hun er sådan en pige. Ligesom mig. Hashtag. You only live once. Nej, hashtag like. Altså, vi skal altså lige have nogle likes for, at Chris han gør det her for os. Jamen, Chris han gør det for likes. pause videoen og så ned og like. Del den med dine venner. Sig til alle dine venner. Kopier den. Læg den i beskrivelsen på alle dine Del videoer. den med dine venner. Ja, prop den op i hovedet på din lærer. Hvis I har whiteboards eller sådan noget, så bare sige, sæt den op på whiteboardet eller sådan noget. Okay, hvad er den her? Jeg tror, du skal hente noget mere mælk. Jeg
ikke ud og hente den. Nej, jeg skal lige drikke den. Imens, Nej, jeg skal lige drikke den. imens du står og lige tænker over, hvad Okay, nu skal jeg snakke. Det man laver YouTube, man snakker. Du får mig til at grine. Jeg kan ikke få dig til at grine. Jeg har ikke noget humor. Og jeg er egentlig langt nede. Altså, jeg skal stå op. Og ja, den næste uge, jeg har fået taget nyt tøj på. Fordi jeg blev helt våd sidste gang med cola. Og bare roligt, jeg har trøje på inden nu. Tror jeg nok. Jo, det har jeg. Jeg er sådan en shorts, fordi holy shit, der er varmt. Og hvad nu? Hvad gør? Og jeg ser sådan helt anderledes ud. Ej, når jeg skal tage den sidste, der skal jeg se den her ud. Sådan rigtig bad boy. Nej, det er ikke. 12. Nu kommer nu vist. Og kan en facesmelter. Face-melter. Fuck. Altså, jeg er rød i hovedet. Jeg har min assistent med. Ja, til hvis han falder om, så skal jeg nok hjælpe ham. Og bare rolig, bare lige så I ved det. Skriv lidt til din kæreste, du elsker hende, inden du dør. Så han skal lige skrive til... Det er sendt, det er bare til at ved det. Kan du lige vise det? Ja, det vander på hovedet, men Der står altså, jeg elsker dig. ja, det kan nu også Ja, bevise. kan jeg bekræfte. Og så lige nogle hjerter. Skal du? Du døde. Fuck. Så sendt det. Det er fordi, vi kan ikke sådan klippe det ud. Oh my god. Ja. Okay. Ej, den ser klar ud. Ad. Prøv at se den. Jeg skal lige gøre det igen. Sådan. Ja, vi skal lige vente på Chris. Chris, han er så vand. Kæppen lidt den. Nu er kald. Der står faktisk 1 og 2. Så det er bare lige så I ved det. Ja, det skal bare lige stå der. Så jeg jeg står kan klar nu til, hvis han dør. Jeg kan allerede begynde at sige, at du skal have det der mælk. Bunde det, du skal bunde det der. Du bliver nødt til at bunde mælken. Jeg kan lige ud og hente mere plads i glas i fælde. rolig, jeg klarer det. Du har ikke lyst til de sidste, vel? Mm. Nej, du mener ikke. Hashtag pink for det vind. Jamen, så er vi kommet tilbage. Og vi tager ikke den sidste. Nej, den Christian ikke. Okay, jeg tror godt. Det kommer bare til at brænde. Den her går stadigvæk ondt. Ja, han skal jo gøre flere psykopatiske ting. Mm. Så det er ikke så godt, at det prøver. Vi kommer til at lave en episode. Ja, vi kommer til måske En at lave serie. det til en serie. Det.
Hvor Christian hopper Der ud kommer fra. måske en ud hver uge. Hvor Christian hopper ud fra hvert... Til Det sidst går så ikke. hopper han ud fra rundetårnet. Med faldskærm. Nå, og så skal jeg hul i hans faldskærm. Og jeg ved ikke... Vi kan da ikke snakke om noget. Vi er lidt kedelige på den her kanal. Men husk nu at like. Ja, fordi Chris, han har Ja, det jeg ikke så gør- godt. nej. Han er helt varm på mig. Jeg er Og helt... du er faktisk helt varm. Jeg er snotte. Jeg også. Hov! Laura har sendt den i lige måde en masse hjerter. Prøv at Ja, skrue jeg lidt. Hallo, hvis du skruer ned for lysstyrken, så plejer det. Jeg håber, at vi må vise det. Hvis du gør sådan der, kan man se det nu. Ja. Der var jeg der. Ja. Og der stod ILM i lige måde. Det var skrevet. Okay, hvad skal vi lave? Jeg ved ikke.